Øvelse nummer 4, den er jo super vigtig, og det er jo en af dem, der er lidt sværere end de andre. Hvorfor? Fordi vi skal bevæge os. Jeg kigger jo ned på hende, simpelthen for at belønne hende. Det kan I kan jo ikke se hende måske, men I kan i hvert fald godt se mig. Og det vil sige, at grunden til, at jeg kigger ned på hende, det er, når hun kigger op på mig, så vil jeg gerne gøre ligesom i øvelse 1, belønne hende for, at hun kigger op på mig. Ikke? Jeg har selvfølgelig igen givet hende en lang snor på, og det har jeg for, at jeg kan træde på snoren, hvis hunden siger, at jeg gider egentlig ikke mere, jeg går lige et andet sted hen. Det er der jo altså ikke noget, der hedder i det her, og så venter vi bare på, at hun kommer tilbage. Altså, eller inviterer hende på et indkald. Ikke? Den her fjerde øvelse, det er altså et spørgsmål om, rent teknisk, at gøre nogle ting korrekt. Det er det selvfølgelig også med de andre. Nu skal jeg lige belønne hende igen, bare for at sidde der. Ikke? I tager jeres højre ben og flytter. Altså, I skal gå rundt på klokken. Altså, ud og rundt. Ikke? Så det er altså ikke til siden. Det er sådan bagud, for ligesom at flytte jer væk fra hunden. Så tager I jeres venstre hånd, altså den, der er henne ved hunden. Og den skal havne nede ved jeres venstre ben, når I flytter det venstre ben. Sådan her, skal I se. Sådan der. Så bagved. Så skal hun komme hen, trykke på den og sætte sig ned. Det er den første øvelse til, at det er, at din hund går pænt i snor, uden at trække. Det er simpelthen det her. Det kan komme hen, det kan betale sig at komme hen, trykke på din hånd og få en god bid og sidde ned. Det er altså en deløvelse, det her firen, til at din hund lærer at gå pænt. Så nu kan jeg bare gå sidelæns og gøre det samme. Så hun ikke, der var en græstot, der bevægede sig. Så jeg går egentlig bare væk fra hende igen, hvis det sker. Sådan der. Altså hele tiden bare væk fra hunden. Det handler om at gå væk fra hunden. Det er sindssygt vigtigt, at I går væk fra hunden. Sådan så, nu ser hun lige en græstort igen. Jeg går væk. Og hun trykker. Altså, jeg fanger hendes opmærksomhed. Når I har gjort det her rigeligt mange gange nok, og blandet dem med øvelse 1, 2 og 3, så har I nu også 4'en, I kan tage med på. Så gør vi jo selvfølgelig det, at vi også begynder at gå foran. Altså fremad. Også stadigvæk med snoren her, der egentlig bare ligger. Det vil sige, så oplever hun ikke et tryk overhovedet. Vel? Nu går jeg egentlig, slår mig på låret, tager hånden ned. Nu troede hun skulle sætte sig, det skulle hun så ikke. Så fik hun en godbid, altså for at følge med. Og jeg slår mig bare på låret igen og tager hånden ned. Husk at få den langt ned, hvis det er en lille hund, I har. Og også hvis det er en voksen hund, I skal gøre det her med. Ikke? Så det her handler om, at det er, at hun egentlig lærer at følge efter os. Her der viste jeg hende ikke en sit, som jeg ville gøre med hånden. Det gør hun bare af sig selv nu. Altså, du ved, den her sit, det viser jeg ikke. Fordi det kan hun stærkt nok. Det betyder ikke, at jeg aldrig gør det. Det gør jeg. Bare for, at det hænger rigtig godt fast. Igen kigger hun op på mig. Jeg kan lige lave øvelse 2. Altså target. Så kan man sagtens mixe 1'eren, 2'eren og 3'eren med ind i 4'eren. Det er jo det, der er det fede, når vi får flere øvelser på. Så kan vi jo træne de andre ting også. Som det her med at bare sidde ved siden af. Det var øvelse 1, ikke? Og så, hun vil super gerne sidde foran, og det er jo en af de ting, at derfor er det vigtigt, at vi, lige den der klemme, at vi skal lave øvelse 1, hvor det er, at hunden også sidder ved siden af os, ikke? Så laver jeg øvelse 1 og øvelse 2, hvor at hun skal starte med at holde op med at klø sig. Hun kigger op på mig, og øvelse 1 og 2 er, at hun sidder ved siden af mig. Og laver en target, altså ved siden af, så det var øvelse 2. Ikke? Så laver jeg øvelse 4, går derhen, slår mig på låret, tager hånden ned, hun trykker på den, så får hun ikke for det, hun får bare for at trykke på den, så får hun klikket, men godbiden kommer altså først senere, så det handler altså om at følge med mig. Sådan der, og så stiller jeg mig hen på plads i stedet for, fordi det er her, det skal ende. Ikke? Og det er sådan, vi laver øvelse 4, og sådan får vi vores hund til at gå pænt. Og følger os, uden at den trækker i snoren, for det kan betale sig egentlig at være enten lige bag ved os, eller lige ved siden af os. Det er sådan, at vi starter. Vi skal nok komme videre i de andre, men det er altså den fjerde øvelse af de her. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi kan du det, så kan du næsten hvad som helst med din hund. Du kan se, nu går jeg og belønner hende lidt. Jeg går med hænderne ind ved maven. Og jeg går egentlig bare rundt sådan her. Og grunden til, at jeg går med hænderne inde på maven, det er, at det er noget, der bliver tilgængeligt lige pludselig. Nu går hun der, og det kan være, hun ligner en, der skal tisse. Men så viser jeg hånden, altså væk med den, og så bliver den pludselig tilgængelig. Nu går jeg væk fra hende igen. Tager hånden ned. Nu kan I se, der havde hun lidt fart på, fordi den skal jeg lige skynde mig og trykke på, inden den forsvinder igen. Og det er det. Det er også med til indkald og de her ting, at det er, at vi får lavet alt det, vi skal. Så det her,
Det er en fantastisk øvelse. Det er firen. Det er med til, at jeres hund slet ikke starter med at trække. Og ja, der har en hund, hvor hunden den trækker. Der er det med til at få den til at holde op med det. At det kan betale sig at lave nogle andre ting i stedet for. Så god træning. Så vil jeg arbejde lidt videre med hende. Velkommen.